Hvad så, Tristan? Hvad er det, du gerne vil vise i dag? Atlantis. Lego Atlantis. Hvem er det, du har fået det af? Af mamma. Du har fået det af mormor, ja. Og hvad er det for noget Lego Atlantis? Atlantis med skorpionen. Den med skorpionen. Har du selv bygget den? Min far han hjalp. Din far han hjalp dig lige med det første. Ja. Kan du vise, hvad den kan? Hvad er det for noget, der er i pakken? Det her. Ja. Er det en lastbil, der kører med udrykning? Nej. Hvad er det så? Mamma købte det virkelig godt. Ja, men hvad er det, den kan, skat? Skal vi vente lidt med det? Ikke hvis far kigger. Okay, bliver du generet? Ja, så bliver jeg generet. Hvad er det, du har der? Atlantis mand. Atlantis mand. Og hvad kan han? Lad os se, har han 2 ansigter? Ja. Det har han. Og 2 dykkerfødder. 2 dykkerfødder. Tror du, han kan svømme hurtigt under vandet? Nej, ikke så lige, men den her er en bror. Og der hvor den sidder, den der også. Og der er en tippestol, og det er vingeren. Og det er sådan, den kan flyve hurtigt, og det er rettet om. Det er skorpionen. Det er den store, fede ting i pakken. Sådan. Det var godt. Og så. Mor. Ja. Ja, men det var bare den der lille runde en der faldt af. Skal vi ikke lege? Jeg var så mange år, så man må få den. Hvor mange år man skal være, for man må få den? Det kan jeg ikke huske. Og se, hvis du kigger på kassen. Det er 4-1. Ja, det er 14. 7-14. 7-14, ja. Jeg er 14. Okay. Vi leger til det. Ja. Og hvad kan den der farlige skorpion? Halen, den kan i hvert fald slå den der runde en af. Jamen, det er ikke rigtigt, men det her, det er den, der kan sprøjte med. Det er den, den stikker med. Sprøjter gift, ja. Ja. Den her, det er hans mund. Ja. Den kan det der. Og han har 3 øjne. Han har 3 røde øjne på hver side, ja. Den ser altså også lidt farlig ud. Ja, og den kan det her. Den kan samle dem. Kan den anden så også det? Ja. Det er gåbenene. Og det er benene, den går på. Den her. Og den, de kan bevæges også. Hovsa. Vil de bare falde af dem der? Det er de virkelig lige næste. Men så den her. For pokker. Nu er den lige faldet. Og den kan noget rigtig specielt i hvert fald. Ja. Den kan tage fat i den her. Den er der. Det ved jeg. Og ham her. Han kan. Kan han tage fat i ham også? Yeah! Sprøjter han så gift ind i ham?
Hey, det mor Brian. Siger den sådan? Ja. Sprøjten. Det skal altid være sådan. Og Er der flere ting, du kan fortælle om den? ja, kun den. Hov, vi glemte jo kassen. Og det er kassen i hvert fald. Ja. Og det er det ring, og den passer dertil. Det er Den lige er samme bare- størrelse. Og det her, det er først. Der, Ja, der, der er billeder. der, Ja. der Ja. og der. Og der. Og der. Var det det hele? Ja, Ja. Siger du så tak for i dag? tak for i dag. Ja, selv Altså, tak.